10 heldige medlemmer af Tesla Owners Danmark fik billet til at se Teslas nye Gigafactory i Berlin. Jeg var en af de heldige, og i denne her video vil jeg gennemgå, hvad jeg oplevede den dag, vi var nede og se fabrikken. Foreningens medlemmer fik hurtigt arrangeret noget samkørsel, og vi mødtes her ved Rheinfeld Supercharger lidt sydvest for Lübeck. Der kom både biler fra Jylland, Fyn og Sjælland. Bilen fra Fyn havde selvfølgelig brunsviger med, og den nød vi om eftermiddagen ved Hersprung, inden det sidste kørsel ind mod Berlin. Er du ikke medlem af foreningen, så har jeg en henvisning både til foreningens webside og til Facebook-gruppen. Facebook-gruppen er åben for alle, uanset om du er medlem eller ej, og uanset om du har en Tesla eller ej. Du kommer bare ind og stiller spørgsmål, så er der altid nogen, der gerne vil svare. Det var ikke fordi vi så ret mange Teslaer på vores tur ned gennem Tyskland, men da vi endelig kom til Berlin, så var det en helt anden historie. Der var simpelthen kørt Teslaer fra England og Sverige, Østeuropa, Sydeuropa. Overalt kom der Teslaer fra, som havde fået billetter til at se fabrikken, og som selvfølgelig ville derned i deres egen bil. Omkring 1,6 million mennesker havde forsøgt at få fingre i en gratis billet, men der var kun 9.000 billetter. Vi stod tidligt op og kørte derud, og det var en god ting, fordi der var allerede rigtig meget trafik ud mod fabrikken, og rigtig mange mennesker. Nogle de så måske lidt VIP- og Tesla-agtige ud med deres Tesla Owners logo på blusen, og fik lov at køre helt op til fabrikken, og andre som mig selv fik lov at køre ud på en øde fabrik og holde der. Men der kom heldigvis nogle shuttlebusser, som kørte os ind til fabrikken. Der var allerede ved at blive dannet en rigtig lang kø, men vi var heldige, at busserne satte os af op foran hovedindgangen, så vi kom til at stå forrest til at komme ind på pladsen. Ved indgangen fik vi udleveret 3 madbilletter, så vi kunne få 3 gratis måltider. Derudover kunne man selv købe øl, mad og sodavand og hvad man ellers trængte til. Men med andre 9.000 tilskuere i ryggen, ja, så gjorde vi det eneste rigtige og stormede ned mod fabrikken for at se den først. I vanlig Tesla-stil, så var der jo ikke ret mange oplysninger om denne her begivenhed, og vi vidste egentlig ikke, hvor lidt vi ville kunne komme til at se nede i fabrikken. Men hold nu op, vi blev positivt overrasket. Det så ud til, at stort set hele fabrikken er bygget færdig og klar. De fleste af robotterne, som man kan se her på videoklippene, jamen de er allerede programmeret til at udføre de ting, de nu skal. Tesla siger selv, at de kan bygge en bil på 10 timer her i starten og ned til 6 timer om at producere en bil, hvor konkurrenter som f.eks. Volkswagen bruger 30 timer på at producere en bil. Fabrikken den vil være åben, når den går i produktion, og det vil sige, at man som almindelig borger kan komme ind, hvis man er i Berlinområdet, og besøge fabrikken og gå en rundvisning. Man kan ikke, som her på videoen, komme til at se det hele, fordi når først fabrikken er i gang, så vil der være spærret meget mere af, og der vil være meget færre områder, som vil være tilgængeligt. Selve turen gennem fabrikken tog 2 timer. Langs alle samlebånd stod der medarbejdere fra fabrikken, som havde ansvaret for lige netop den del af samlebåndet, og som derfor kunne fortælle præcis, hvad der foregik, hvad forskellige robotter gjorde, hvad håndtag var til, osv. osv. Det var enormt interessant at høre de her fabriksmedarbejdere fortælle om fabrikken, og man kunne også høre, at de var meget, meget stolte af deres fabrik. Den første del, vi gik igennem, er der, hvor alle pladedelene bliver svejset sammen. Så det vil sige, siderne, motorhjelm, bagklap og taget bliver alle sammen svejset sammen for at danne karrosseriet. Og det var så den første del her af fabrikken. Tesla viste også en tavleduksrobot her, som både kunne tegne på en whiteboard-tavle og viske ud. Her kunne man høre nærmere om, hvordan sådan en robot fungerer, og hvordan den bliver programmeret. Men det var lidt omvendt rækkefølge, fordi nede for enden af fabrikshallen, der kom vi ind i der, hvor man rent faktisk standser delene ud. Så det vil sige motorhjelmen og alle de andre ting, som bliver standset ud af de her maskiner. Og det vi kunne tælle, det var, at cirka hver 4. sekund kommer der en del ud af den her maskine, og den var der altså en del af, fordi
alle dele skulle komme ud samtidig. Det er jo sådan, at når du bygger en lang samlebånd, så vil den robot eller den del af samlebåndet, der er langsomst, den vil sætte hastigheden for hele fabrikken. Man kan se det lidt ligesom en stor almindelig printer. I den ene ende kommer der nogle ark metal ind. De bliver så lagt ind i en form, trykket i facon i formen, og når de kommer ud, så bliver de lige skåret til, og til sidst så kan de så svejse sammen til selve karrosseriet. Og hvis vi lige pauser videoen, kan jeg fortælle om det, der gør den unik. For det første lægger man mærke til, at der ikke er nogen bund i bilen. Det er fordi, at bilens bund nu består af batteriet, og derfor så vil man ikke spile metal på at have en bund. Det betyder også, at du kan montere sæderne direkte på batteriet, og derefter stoppe sæderne op nedefra, i stedet for at de skal ind gennem dørene. Det gør produktionen væsentligt nemmere. Forenden og bagenden af bilen kan man se er lavet i aluminium, og det er simpelthen et stort helstøbt stykke, som bliver trykket ud med et 70 tons tryk i det Tesla kalder deres Gigapress. Det er også en af de unikke ting, som Tesla gør for at gøre produktionen hurtigere og billigere. Til sammenligning så er min 1,5 år gamle Model 3's bagende lavet af ca. 70 dele, og det er altså nu samlet eller støbt i kun én enkelt del. Overalt i fabrikken hang der de her store skilte, som både viste noget om Teslas biler, altså deres batterier og deres motorer osv., men der hang også skilte, som forklarede, hvordan de forskellige afdelinger af fabrikken, hvor mange medarbejdere der skulle være, og hvad det var, der blev lavet i den afdeling. I alt 50.000 mennesker skulle arbejde på fabrikken i treholdsskift. Her kommer en lille montage af robotterne, der arbejder. De har selvfølgelig ikke nogen pladedele eller andet, de arbejder på. Det måtte de ikke, når der var publikum. Men de havde, fortalte fabriksmedarbejderne, kørt forskellige testkørsler af de forskellige dele af samlebåndet, så de var mere eller mindre klar til at starte produktionen. Som man kan se her, er nogle af maskinerne helt nye. Og er du som mig helt pjattet med Tesla og ny på min kanal, ja, så synes jeg, du skal abonnere, tryk på klokken og vælg alle, så får du besked, når jeg uploader nye videoer. Men lad os fortsætte turen gennem fabrikken. Planen er, at Tesla lige så stille skal begynde produktionen om et par måneder, og så hen over de næste 3 år, så skal de øge produktionen, og fabrikken er bygget til at producere omkring 500.000 Model Y om året. Der var også et stykke væg på fabrikken, hvor alle de besøgende kunne få lov til at skrive deres navn, lave en lille tegning, eller hvad de nu havde lyst til. Den næste sektion af fabrikken var Teslas malerkabine. Når selve karrosseriet er svejset færdigt, ja, så bliver hele karrosseriet dyppet adskillige gange i forskellige væsker. Først noget, der er antirust, og herefter noget grunder, og derefter til sidst kan man så male bilen i den ønskede farve. Tesla har hidtil kun haft 5 farvemuligheder at vælge mellem på deres Model 3 og Y, men fra fabrikken i Berlin kommer der i hvert fald 2 yderligere farver, man kan vælge mellem. Her ser vi den del af samlebåndet, hvor kvalitetskontrollen foregår, efter at malerarbejdet er færdigt. Og her ser vi en lille video af nogle malerrobotter, som er i gang med at male en bil. Der var også en robot, der kunne måle tykkelsen og farven på lakken, og derved højne kvaliteten af de biler, der kommer ud fra fabrikken.
Nede bagerst i malerhallen var der en skjult bil, hvor man lige havde løftet coveret fra det ene hjørne. Og det var den helt specielle nye røde farve, som hedder Crimson Red, som man ellers kun kunne finde på den allerførste Founders Edition af Model X. Det vil altså være en af de nye farver, som man kan købe fra fabrikken i Tyskland. De her store aluminiumsbarer er dem, der bliver brugt til at støbe forenden og bagenden af bilen. De bliver varmet op, så de bliver rødglødende, og herefter bliver de puttet ind i denne her Gigapress, som med 70 tons tryk trykker dem ud i facon. Her kan man se henholdsvis forenden og bagenden af bilen. Her på skiltet står der lidt mere om processen. Tryk pause på videoen, hvis du vil læse det hele. Her er den ene halvdel af støbeformen, og hvis jeg lige skal vise, hvor stor den egentlig er, så er der her et billede med nogle mennesker, så man kan se størrelsesforskellen. Tesla vil i alt bygge 8 af de her gigapresses for at kunne nå at lave nok af de her til at producere den 500.000 biler om året. Fra starten vil batterierne i bilen være de samme, som der er i Model S og X og Model 3 i dag, men fra næste år så håber Tesla at være klar med det nye batteri, og det er det store her i midten, som hedder et 4680 celle batteri. Det unikke ved det skulle være, at dels er kapaciteten noget højere, og dels så kan den også lade noget hurtigere. Samtidig vil hele batteriet, som jeg forklarede før, blive så stærkt, at man kan simpelthen bruge det som bunden af bilen, i stedet for at have en traditionel metalbund. Men der går i hvert fald et år, før vi ser de her batterier i modellerne fra Tyskland. Al din Tesla styres fra den centrale computer, og her demonstreres deres matrixforlygter. Normalt bruger man matrixforlygter, hvor man så slukker de felter, som blænder den modkørende, og resten har man stadig langt lys tændt. Men her der bruger de det så til at skrive Tesla på væggen. Der var også video fra en af deres andre fabrikker om, hvordan man har forskellige robotvogne til at transportere biler og dele rundt i fabrikken. Tesla producerer stort set alting selv for at være sikker på, at man har forsyningskæden i orden. Her er det for eksempel en del af fabrikken, som er indrettet kun til at bygge deres sæder. Sæderne, ligesom resten af bilen, bliver hele tiden forbedret, så derfor hvis du bare går et år tilbage, så vil det være nogle andre sæder, du finder i en bil. Teslas motor blev også vist frem, og man kan få den både med baghjulstrukken og firehjulstrukken. Og i den firehjulstrukne udgave, der sidder altså en motor både mellem forhjulene og mellem baghjulene. Og som man kan se her, så fylder de ikke ret meget, men giver alligevel omkring 500 hestekræfter de to motorer til sammen. Bænken i midten er der, hvor sæderne vil blive monteret. Det er derfor, en Tesla ikke kun har bagagerum bagi, men også har et bagagerum foran under motorhjelmen, som det hed i gamle dage. Hele forenden af bilen er derfor designet som en zone, der skal krølle sammen og absorbere al energien ved et uheld. Traditionelle brændstofbiler, der sidder motoren ude foran, og i værste fald bliver den skubbet ind i kabinen og knuser folks fødder. Tesla viste også nogle lidt mere gejlede biler frem. Her er en, hvor man har monteret noget lys nedenunder, og samtidig har man pakket den ind i noget folie med en masse figurer. Og i det hele taget var der bare i løbet af dagen en masse ting, der foregik. En masse mærkelige ting, som var svært at forklare. For eksempel kom der denne her meget store ballonrobot gående, og den var også med til at danse udenfor ved scenen og sådan noget. Overalt, både her i den sidste del af fabrikken, men også udenfor, så stod Teslas biler legnet op, så man kunne prøve at sidde i dem og trykke på knapperne og alt det, man nu havde lyst til, og danne sig et godt indtryk af bilen. Her har vi endnu en ballonrobot, der render rundt udenfor og underholder. Da vi kom ud fra fabrikken, så skulle vi selvfølgelig over og prøve at køre i sådan en Model Y. Man måtte ikke selv styre bilen, men man kunne komme med som passager. Her var også udstillet endnu en af de her, som var malet i nogle spøjsefarver. De biler, som der var vist frem på fabrikken, de var alle sammen lavet i Kina, da fabrikken jo endnu ikke er operationel.
Ich zähle runter, sobald der weg ist. 3, 2, 1, jetzt. Ja, tak. Grøs godt. Ja, sådan lyder det, når 3 mennesker, der egentlig har en Tesla i forvejen og er vant til den vilde acceleration, prøver en 0-150 i sådan en Performance Model Y. Men lad os se på, hvad der ellers foregik uden for fabrikken. Det store område var afspærret, og hvad der mest af alt mindede om, hvad man kender fra et krammermarked med bytivoli og madboder, ja, så foregik der en masse forskellige ting, og dem vil jeg fortælle om her til sidst i videoen. Hernede langs siden af fabrikken er Model Y-prøvebanen, og ellers kan man se hele området med alle boderne og hvad der ellers foregik. Det her, det var oppe fra det store pariserhjul, som man også kunne prøve. Herovre bag træerne var det, at vi parkerede og kørte ind med bus. Der var også nogen, der minder mest om det danske eksperimentarium, der udstillede en masse forsøg og eksperimenter med ekstremt mange volt. Til de små børn var der lavet en bane, hvor de kunne køre rundt i nogle små Teslaer, og til de helt små var der de her gå-vogne, som hed My First Model Y. Der var også mere kendte YouTubere til stede. Her er Garli fra Hyperchange. Nogle kender også hans anden YouTube-kanal, som hedder Third Row Tesla. Jeg snakkede også med nogle af de tyske dronefilmfotografer. De har igennem det sidste 1,5 år fulgt hele byggeriet og på YouTube lagt videoer op af fabriksbyggeriet. Der er link i videobeskrivelsen til deres kanal. De vidste så, at Elon Musk han havde kontor her på hjørnet af bygningen, og man kunne også se både Elon Musk gå rundt op på taget og kigge ned på et tidspunkt, og man kunne også se, at han holdt møder inde på hans kontor. Der gik også et par stykker rundt på pladsen, der var klædt ud ligesom sådan en renaissance hofnar, og jeg tror mere, at de skræmte børnene, end børnene synes de var sjove. Balloner var et gennemgående tema hele dagen, og her ses for eksempel en række forskellige gobler og andre havdyr. Det hele var en stor folkefest, og det hele kulminerede cirka kl. 18, da Elon Musk skulle gå på scenen for at holde tale om den nye fabrik. Vi stillede os op foran scenen cirka en time før Elon Musk skulle gå på, og det var nok en meget god idé, når man ser på, hvor mange der var stemlet sammen her kl. 18. Da Elon Musk gik på, fortalte han en masse om fabrikken, og hvis man vil se hele den halve time, han stod og snakkede på scenen, så er der et link i videobeskrivelsen til en anden YouTuber, som optog dette. Der var vrøvl med teknikken, og han tog sig derfor tid til at svare på spørgsmål fra publikum. Her spurgte jeg ham for eksempel til de nye farver. What are the new colors? Well, there's going to be a special crimson. But the way that you do the colors, I think, is kind of important. You need to have a multi-layer paint system that's got to be designed into the paint. The paint shop you have to build it in. So it's a very multi-layer paint. It's more than just the color, basically. It's you want dimensionality to the paint, which you can only really get if you have multiple layers. So anyway, more about this stuff. Da Elon Musk havde været på, startede afterpartyfesten med, at en robot begyndte at male Gigafactories logo på fabrikken. Robotten hang i en wire, ligesom man kender det fra store sportsbegivenheder. Men det var alligevel ret sjovt at se, hvordan man kan printe logoer på en bygning. DJ Boris Sprecher spillede på scenen, og ved siden af ham stod en mand og spillede på lyn med de her Tesla Coils. Det var rimelig fedt.
Jeg ved ikke, hvor længe festen den blev ved. På det her tidspunkt, der var klokken 9 om aftenen, og vi var pænt trætte. Vi havde været i gang ude på pladsen i over 12 timer, så vi valgte at køre tilbage til hotellet og sætte os og få noget at drikke i baren og få fordøjet dagens indtryk. Det her, det er også afslutningen på denne her videoreportage fra besøget på fabrikken i Brandenburg ved Berlin. Tak fordi du så med.